Hej, mit navn er Luca, og velkommen til endnu en del af min forretningsrejse. I sidste video satte jeg Aurelias hjemmeside op og viste, hvordan mine produkter bliver synlige for vores kunder. I dag dykker vi ned i, hvordan det fungerer. Og se lige her, jeg har fået mit allerførste køb. Ser ud til, at nogen har besluttet, at deres 20-årige vintage sofa ikke længere er så fed. Tillykke til os begge dog. Her kan vi se, at de danske skatter er synlige og automatisk lagt til den oprindelige pris. Som jeg har sagt før, intet mere frustrerende for en kunde, som tror, at de lige har bestilt deres drømmesofa, for så at opdage, at vi tjekker, at den er udsolgt. Heldigvis overvåger mit system lagerstatus i realtid, og hurtigt kommer med en udsolgt besked, når det er nødvendigt. Så lad os tage et kig på de generelle oplysninger om sofaen. Her kan jeg altid justere prisen, så det passer til markedet. Jeg kan samtidig se, hvilken leverandør der står på produktet og B2B-prisen. Udover kan jeg selvfølgelig også fremhæve de supplerende produkter, som passer til det, som kunden har allerede i kurven. På den måde kan jeg få dem til at udforske lidt mere af vores sortiment, inden de laver et checkout. Jeg har også muligheden for at skjule eller afpublicere produkter, hvilket hjælper med at holde vores hjemmeside rolig og organiseret. Den her funktion er rigtig god til at skjule de produkter, som enten er udgået eller udsolgt. Jeg kan altså fjerne de her forældede kollektioner og sikre, at kunden kun ser de mest relevante og tilgængelige varer. På den måde forbedrer vi selvfølgelig den her shoppingoplevelse, som vi så gerne vil give kunden, og opretholder et professionelt og stilren online butiksvindue. Det vil altså sige, at hvis jeg har brug for at justere en del af vores hjemmeside, så kan jeg blot opdatere det her produkt og afpublicere det, indtil vores opgave er færdig. Slut og nemt. Og sådan bliver salgshåndtering en leg. Nu mangler jeg bare at finde en sofa til min egen lejlighed. Det bliver straks meget sværere. Vi ses i næste video.